Kære menighed, her på Staben, der har vi lige fået en julegave af Bue Fyn, vores børne- og ungdomsorganisation. Og jeg ved ikke, om jeg i udgangspunktet kan sige, at jeg er glad for den. For det er, skal jeg se, om jeg kan vise det, det er de her rigtig fine slippers. Og for mig, der lander det bare lige ned i fordommen om en teolog og en præst, som sådan en fyr med ulden sweater og lidt udvasket fløjelsbukser og så et par bløde slippers, der har i hele dagen til at sidde og fintænke og læse. Og det er en kategori, som jeg ved ikke, om jeg har lyst til at lande i den. Og så er der også sådan en reol med, som man kan se, så kan man lige sætte sine sko og tage sine slippers på, når man kommer ind på arbejdet. Det var det, der var tanken. Men jeg tror, jeg har vendt mig til tanken, eller den er vokset på mig, fordi måske er det rigtig godt, at vi har sådan en daglig påmindelse om, hvad er det kirken er. Kirken er måske først og fremmest et hjem. Sådan et forskudt hjem her, mens vi venter på ham, som skal komme. Et hjem for den hjemløse, et sted at høre til for den rodløse, et herberg for den hvileløse. Uanset om man så er 40 år og burde have godt styr på sit liv, eller om man er 20 og er lige på vej, eller hvor man er, så er kirken før den er noget som helst andet. Guds udvidede familie, Guds hjem, mens vi venter på ham, som kommer. Og det er også lidt det, der står i nogle af de Esajas-profetier, vi læser her i adventstiden, hvor Esajas siger, styrk de synkende hænder, gør de kraftesløse knæ stærke, sig til de urolige hjerter, vær stærke, frygt ikke. Nu kommer jeres Gud. Der skal blinde øjne åbnes, og døve ører lukkes op, der springer den halte som jorden, den stumme tunge bryder ud i jubel, for vand vælder frem i ødemarken, i ørkenen, begge i ødemarken. Det er det, kirke er. Venner, tak fordi vi er familie sammen. Tak fordi vi er udvidet familie. Tak fordi vi forsøger at være det hjem med hinanden og under Guds store omsorg og kraft. Tak for jeres tid og tålmodighed med hinanden. Tak for jeres ærlighed og sårbarhed. Tak for jeres kræfter og muskler. Tak fordi I investerer i hinanden. Fordi Gud virker i jer og igennem jer. Det er håb for den her verden. Vi er ikke håb, men han er håb. Og det er det, vi forsøger at leve i. Kan I have en rigtig glædelig jul.